Sing efter mig, dreng og piger. Oh my lord, the Christian. Hey, hvad så venner? Bekendte. I aften har jeg Mads' blog på besøg igen. Sidste gang jeg ringede til ham og gav ham nyhederne, at han skulle være med på showet, der var han jo ellevild. Hey Mads, det er Lord the Christian fra RNC. Du er heldig udtrukket til at være gæst på kendte bloggere. Er det ikke fedt? Vi ringer lige til ham igen. Jeg ringer faktisk ikke til nogen, fordi jeg har ikke hans nummer. For mildest talt, jeg har ikke nummeret på nogen. Jeg har ikke nogen venner. Vi gør bare joken videre. Hey, hvad så Mads? Du skal være med i endnu en episode af kendte blogger. Er du ikke heldig? Lige om 2 sekunder. Man sagde dig ikke Lorten Christian på hold! Kan du godt se at snakke eller hvad? Brug din øjne. Jeg tror, hvis Mads kunne se mig lige nu, så ville jeg nok indse, at det var et dumt svar, fordi jeg har skældet øjne på mit hoved. Kan du så let røven? Det er sjovt, jeg råber ind i en mobil, der har en sort skærm. Kunne du ikke godt skynde dig ud på det toilet? Du har lige stået der 20 minutter nu. Ja, for helvede, jeg kommer. Du var kraftedeme også langsom før. Hey, er det der 9 mm? Mener du min dealer, mand? Hvad fanden er du ude på at knække? Det er sgu da ikke godt, for den er så lille. Så lille her. Lad mig for mig. Så Mads, nu kan du bruge toilettet. Fy for helvede, han lugter med alle lort. Nå alle sammen, så er jeg tilbage ved væggen igen, og jeg skulle måske lige understrege, at Mads går ikke under dæknavnet Mads' blog længere. Han går under noget, der hedder Madsen i stedet for på YouTube. Pretty cool navn, ikke? Ja, bitte Mads skulle du måske nok have heddet, fordi prøv lige at se den der lille cykel der. Jeg kunne ikke lige forestille dig, hvordan han kom fræsende med den lille cykel der. Fuck er det, de ved, mand? Føs gamle Mads, man må ikke bande. Kan du så sætte dig ned som en god dreng og... Hey, du der! Hvad fanden laver du med den banan? Mads, nu skal du ikke blive lederlig, når du ser en banan, vel? Hold snart lidt styr på din bedste ven. Jeg har ikke nogen bedste ven. Nå, ja, dreng, ja, det er jeg sgu ked af. Jeg tænkte, vi kunne komme lidt mere ind på et modent emne i aften, Mads, her i stedet for alle de der bananer der, du ved. Og det emne er, hvad kan du bedst lide ved piger? Øjenbryn. Jo, altså, der er jo masser af forskellige piger derude i verden, som har nogle lækre øjenbryn. Øjenbryn, som du kunne vælge imellem. Hvad med hende her? Eller hvis nu er, du er til mænd, Mads, hvilket er okay, det, der er ikke noget nu unormalt ved det. Vi har bare alle sammen en lille teori om, at du er det. Så kunne det jo være, at du vil være til Jim Carrey. Han har også nogle gode øjenbryn. Hold kæft, jeg stammer. Nu har jeg faktisk nogle bukser på, men... Lige når Jim Carrey han dukker op, så vælger drengen at smide bukserne. Ja, så ved vi jo alle sammen godt, hvad den dreng han er til. Det kan være, at din ven derovre stadig har nogle flere bananer, Thomas. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Jeg håber, I nød aftens video. Hvis I gjorde det, så husk nu at like, del, kommentere videoen og tjekke linksene ud i beskrivelsen. Jeg håber, I må få en fantastisk aften. Hej, hej! Du bliver så fed, at når du skal ud og dunke damer, så skal de rulle dig i flormelis bare for at finde dine ord. Altså, når du dunker dem, så ved jeg heller ikke lige, hvor meget glæde de har ved det, når du stønner sådan her over dem. Oh!